Og nu til en historie, der kan få alle op på tå. Den verdensberømte danser, Nini Theilade, har optrådt på nogle af ballettens allerstørste scener. Hun begyndte, da hun var 10, og til sommer fylder hun 95. Jeg præsenterer mig selv som dem, jeg er, og som en meget gammel kone på 95. Men stadig fuld af liv, så længe det var. Nini Theilade bliver født i 1915 på Java. Da hun er 10 år, flytter familien til Danmark, hvor Nini finder sin store kærlighed, dansen. Jeg har haft et meget hektisk liv. Da jeg forlod Java, da jeg forlod Indonesien, som 10-årig. Og fra det øjeblik af, kan man godt sige, til den dag i dag, har det været utroligt. Frem og tilbage, op og ned, ind, udland, ballet og ikke ballet, og teater og alt, hvad du kan tænke dig. Fra det store udland til Ore. Efter mange år på og bag scenen flytter Nini til Ore på Sydfyn for at undervise på Ore-skolerne. Jeg underviser her nu, når jeg er så gammel, 2 eller 3 gange ugen. Jeg sidder på min stol med min stok, og så har jeg den mest vidunderlige partner. Og vi på forhånd snakker om, hvilken øvelse vi giver de forskellige hold. Hos hvor der er mange hold. Og sådan ved han, hvad jeg vil, og jeg kritiserer samtidig ham, og meget ofte eleverne, siddende. Og går det helt galt, så tager jeg min stok, og det hører eleverne, og så hører jeg et bum, bum, bum. Så vender de sig om, er det mig, er det mig, er det dig? Men Ninis glæde ved at undervise får dog bogstaveligt talt et knæk, da hun for 4 år siden brækker benet. Det betyder, at hun ikke længere kan undervise så ofte. Hvordan har du det med at måtte sidde og ikke kunne sådan deltage aktivt i undervisningen? Forfærdeligt. Virkelig forfærdeligt. Og det er sket en stor forskrækkelse for de piger, jeg arbejder med, og den dreng og min partner. Og jeg pludselig smed stokken, for jeg var, det er forfærdeligt, hvad der kunne have været sket. Men jeg fik en idé, og det skulle også gennemføres. Og jeg prøvede på at fortælle dem, hvad der skulle gøres, men det forstod de ikke. Så jeg stod op fra min stol, og stavrede hen og viste dem det. Og du skulle have set deres ansigter, det havde været værd at filme. Øjnene blev sådan, og den angst, så står du, og han fik fat i min arm og kom ned i stolen, sætte. Ja. Men jeg kunne ikke lade være. Jeg kunne altså simpelthen, de forstod ikke, hvad det var, jeg ville. Nini forelsker sig i balletten som helt ung. Hun forsøger at blive optaget på Det Kongelige Teater, men bliver afvist på grund af svage ankler. Som 11-årig rejser Nini derfor til Paris, hvor hendes ambitiøse mor sørger for, at hun får privatundervisning i ballet. Det hårde slid betaler sig, og i løbet af få år danser Nini solo for udsolgte huse over hele Europa og i USA. Og hvert eneste dans var jeg et andet menneske, en anden væsen, som jeg levede med i det, der var så svært, forstår du, for et ung, ganske ung barn. At skifte ham, hvis jeg må sige det på den måde, fra den ene dans til den anden. Men det var en fantastisk træning at kunne det. Livet i rampelyset gør, at hun omgiver sig med store personligheder som Victor Borge, Salvador Dalí og Piet Hein. Snart optræder hun i Hollywoodfilm og koreograferer selv egne forestillinger. Da jeg første gang var på Det Kongelige Teater i København, og som 19-årig skulle lave en næsten helt aftensballet, og det var en succes. Det var et stort øjeblik. Det må jeg sige. Der var jeg virkelig taknemmelig. Taknemmelig for, at skæbnen har givet mig lov til at gøre det der, forstår du. Jeg har ikke været særlig religiøs i mit liv. Jeg har aldrig haft tid. men samtidig tror jeg på, at der er altså noget helt specielt, som har holdt
på en måde hånden over min karriere. Måske ikke helt som menneske, men mit arbejde. For trods succesen på scenen er Nini ensom som menneske. Med livet i en kuffert i den ene hånd og en dominerende mor i den anden, har Nini altid følt sig anderledes, og som barn havde hun ingen venner. Det var det værste. Men forstår du? Altså, det lyder forfærdeligt, men det var så kært. Jeg havde veninder, men de var ikke levende. Jeg havde jo ingen venner. Hvor skulle jeg have dem fra? Men husk mig, jeg var jo som blind. Altså, min mor holdt mig så langt nede på alle områder, at da jeg endelig blev alene, så gik det, så ja, så bliver man altså lidt tul. Det var en tung last, kan man sige. Ja. Men det var mit liv. Og jeg stadigvæk, når jeg tænker tilbage, jeg ville aldrig have undværet det. Nini Theilade fylder 95 den 15. juni. Tak for i aften og på gensyn.